Edderkoppens bid kan forårsage smerte og hævelse. Edderkoppens bid kan forårsage smerte og hævelse. Lægemidlet kan forårsage betændelse i leveren. Lægemidlet kan forårsage betændelse i leveren. Lungebetændelse svækkede ham fuldstændigt. Lungebetændelse svækkede ham fuldstændigt. Tropperne blev alvorligt svækket af sult og sygdom. Tropperne blev alvorligt svækket af sult og sygdom. Fjendtlige tropper besatte landet. Fjendtlige tropper besatte landet. Hæren trækker sig tilbage fra det besatte land. Hæren trækker sig tilbage fra det besatte land. Hæren foretog mange erobringer i øst. Hæren foretog mange erobringer i øst. De erobrede alle de omkringliggende stammer. De erobrede alle de omkringliggende stammer. Efter et uførligt ritual accepteredes pigerne formelt i stammen. Efter et uførligt ritual accepteredes pigerne formelt i stammen. Selv de mest uførlige retter i menuen var meget kaloriefattige. Selv de mest uførlige retter i menuen var meget kaloriefattige.